Torsdag rykker de fire danske europæiske deltagere ind på scenen igen. To i Europa League, to i Conference League, og det er selvfølgelig de fire hold, der er i fokus i dagens udsendelse af Penge i Banken. Og de to foregående runder, hvor de fire hold har været i aktion, er det jo gået rimelig godt her i programmet, må vi i al beskedenhed sige. I begge udsendelser har jeg præsenteret en såkaldt forsigtig og en såkaldt alternativ kupon med henholdsvis lave og høje odds. I begge programmer var der fuld plade på den forsigtige kupon. Så hvorfor ændre på en opskrift, der har virket indtil nu? Så i dag kan du endnu en gang se frem til en forsigtig løsning og en lidt mere satset løsning. Så kan du vælge at se, hvor du vil gå på jagt. Nu bringer jeg mine emner på banen. Så kan du se, hvad du vil plukke i. Og vi starter med FC Midtjyllands kamp mod Røde Stjerner. Jeg synes, jeg indtil nu har været forholdsvis optimistisk på de danske holds vegne. Det skal jeg nok også være senere i programmet. Men jeg er det ikke på FC Midtjyllands vegne. Vi må jo imod væk se i øjnene, at de har spillet 6 europæiske kampe i den her sæson indtil nu. Og er fortsat uden sejr i ordinær spilletid. De har nemlig heller ikke holdt nullet endnu. Og det er nogle gange lidt sværere at vinde, når ikke man kan holde nullet, end hvis man kan holde nullet. De spillede 1-1 eksempelvis på hjemmebane mod Ludogorets. Dem vandt Røde Stjerne 1-0 over på udebane, så de kan altså godt finde ud af at holde nullet. De kan også godt finde ud af at vinde. De har vundet 4 kampe i træk i den her turnering. De er også uden nederlag i deres seneste 5 udekampe i den her turnering, og så sent som i februar i år spillede de 1-1 på udebane mod AC Milan. Jeg spiller kryds 2, alternativ, så går jeg efter en draw no bet totalet. Rangers, de tager imod Brøndby, og Brøndby er jo stadig på jagt efter deres første scoring, men det skal vi ikke kigge på her. Vi spiller under 10 hjørnespark til odds 1,80 hos Bet365 på den forsigtige kupon. Der var henholdsvis 6 og 5 hjørnespark i Brøndbys 2 første kampe i gruppespillet, hvoraf de selv stod for 2, og der var 6 og 7 hjørnespark i Rangers første 2 kampe. Derfor synes jeg, at odds 1,80 det lugter af rigtig fin værdi på den alternative kupon. Der spiller vi under 8 hjørnespark. Det giver odds 3,20 hos samme bookmaker. Så skal vi over til Conference League, hvor FC København de spiller på hjemmebane mod Pair. Og her bliver den forsigtige løsning en kombi af over 1,5 mål og under 12 hjørnespark. Sætter du de to sammen, så får du odds 1,53. FCK er op på 8 kampe i Conference League i den her sæson. Pair har spillet 6. I samtlige 14 kampe til sammen var der mindst 2 scoringer. Og så var der ingen af deres første 4 gruppekampe til sammen, som havde over 11 hjørnespark. Derfor den her lidt forsigtige løsning. Alternativt, så satser du på begge hold på tavlen allerede i første halvleg. Det giver også 4,5 hos eksempelvis Bet365. Det havde givet gevinst i begge FCK's første gruppekampe og i den ene af Perks første gruppekampe. Perk har været på tavlen før pausen i deres seneste 7 kampe i træk. Og så som rosinen i pølseenden, Jablonec hjemmekamp mod Randers. Og her har jeg så tænkt mig at være optimistisk på et dansk holds vegne. Jeg spiller kryds 2 på den forsigtige kupon til odds 1,44. Jablonec er på 2 hjemmesejre i træk i Europa, og det må siges at være lidt af en bedrift, eftersom de i 22 foregående europæiske kampe kun blev noteret for 2 sejre, og de var begge på udebane. Der må være grænser for deres formåen, og jeg satte på, at Randers kan hamle op med et hold, der i den hjemlige tjekkiske liga har 1 sejr i deres seneste 10 kampe. På den alternative kupon spiller man rent kryds. Randers har spillet 4 europæiske kampe i den her sæson. 3 af dem sluttede uafgjort. Begge hold står med rigtig gode chancer for stadigvæk at gå videre, hvis det bare i anførselstegn skulle ende uafgjort her, fordi det ligner en rigtig, rigtig jævnbølig gruppe, hvor intet vil være afgjort efter de første 3 kampe. Den såkaldt forsigtige kupon, den giver samlet odds 6,15. Spillet lige på, og på en kupon, en 2 ud af 4. Og den alternative kupon, den er tæt på over 100. Den giver odds 98,20. Igen spillet lige på, og får en 2 ud af 4. Husk, der som vanligt er daglige spilforslag at score sig inde på spilfiduser.dk. Og så er der endnu en gang bare at krydse fingre for det danske hold og sige, kom så derud. Skal du også modtage nye odds og spilforslag hver dag, så husk at abonnere på Penge i Banken. Og hvis du lige trykker på klokken her engang, så får du automatisk besked, hver gang vi uploader nye videoer. Tusind tak, fordi du så med.